med sko i klassen, må vi svare læreren præsent. Må vi droppe disciplinen, når vi spiller violinen? Må vi sparke til en fodbold og følge modedillen? Må vi godt gå over vejen stor og købe mad på grillen? Nej, det må vi ikke. Fy, skam, fy, svend, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må vi tiden vores skænke for at bryde salens bænke? Må vi godt lade sveden drive for vor hæfter selv at skrive? Må vi høre efter Jette og vise energien? Må vi sige kort, lang, når vi øver eurytmien? Ja, det må vi gerne. Næste fint, ja, meget fint, stor, klap, flot, det var godt. Nå, det må vi godt. Må vi skrive på computer? Må vi bruge lærebøger? Må vi godt have tændt mobilen? Må vi spise midt i timen? Må vi male med en spritus og tegne futuristisk? Må vi godt have legetøj som andres børn, der er af plastik? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, fy, svend, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Nej, det må vi ikke. Fy, skamme, stemme, fy, niks, slut, forbudt. Men hvad må vi så? Må vi spinde, må vi karte, må vi lærerne opvarte? Må vi male skolens skavle, må vi ase rundt så travle? Må vi knokle på bazaren og tage mod parole? Må vi droppe fredag aften for at gå i lørdagsskole? Ja, det må vi gerne. Fint, ja, meget fint, stor, klap, fint, flot, det var godt. Nå, det